Hvis du er stresset, så er der nogle ting, som er rigtig gode at vide om dit nervesystem. Dit nervesystem har grundlæggende 2 indstillinger. Det kan være i sympatisk tilstand, og det kan være i parasympatisk tilstand. Det sympatiske, det er dit kampflugtsystem. Det er her, du er, når chefen presser dig med deadlines. Det er her, du er, når dine børn de hele tiden kræver din opmærksomhed, eller hvis fortiden spøger med sine spøgelser. Her har du udelukkende fokus på den ydre verden. Det vil sige, at din krops ressourcer går til at holde øje med, hvad der sker omkring dig. Hvis du skal komme dig, hvis du skal få det bedre, så skal du være i den parasympatiske tilstand, altså din krops nervesystems rolige tilstand. Det er her, der sker restitution, det er her, der sker fordøjelse, det er her, kroppen reparerer og fikser. Og det kan være rigtig svært at komme i den tilstand, hvis man først er rigtig stresset. Det kan kræve hjælp, det kan kræve, at man har kontakt til sin vejrtrækning. Og for mange mennesker er problemet, at de aldrig når ned i en parasympatisk tilstand. Det betyder, at kroppen aldrig bruger ressourcer på at reparere, fikse, bruger ressourcer på, at du får det godt igen. Det er det, vi kan hjælpe med vores Body Aesthetics kropsterapi. Der kan vi hjælpe dig med at lære at komme i en tilstand, der giver din krop mulighed for at få det bedre, for at genskabe en balance, og for at du kan mærke energi og glæde og ro igen.